Se for dig dette. Du har haft en lang og slidsom dag på jobben. Det regner ude, du bærer på 3 tunge handleposer, og alt du vil er sparke af dig i skoene og kollapse på sofaen. Men i det nøglen vris om i låsen, hører du det. Et insisterende, næsten anklagende miau. Døren glider op, og der sitter den. Din pelsklædte lille tyran, husets ubestridte hersker, med blikket festet på dig, som om du er 2 timer forsinket til et utroligt vigtigt styremøde. Katten din venter på dig. Den snikker se rundt ben af dine, maler som en gammel dieselmotor, og kanskje den til og med giver dig et lite, passiv-aggressivt dask med poten. Du smiler, for det er jo koseligt, ikke sandt? Men har du nogen gang stoppet op og tænkt, hvorfor i alle dage gør den dette? Tror du virkelig, den gør det bare for at være sødt? Tror du, den savnede dig dybt og inderligt, eller er det en udspekuleret bagtanke her? Er pus ret og slet ødelagt, eller er dette et kalkuleret træk for at få viljen sin? I dag skal vi rive af masken på dette bedårende mysteriet og afsløre den skjulte sandheden bag kattens velkomstkomité. Hold på kattegudbitene, for dette vil ændre måden, du ser på pus på for altid. Men før vi starter, lad os tage en liten tjek i kommentarfeltet. Hvad hedder den lille dørvagten din derhjemme, og hvordan hilser den på dig? Skriv navnet nede i kommentarerne. For at forstå, hvad som foregår oppe i det lodne lille hoved, når du tråkker over dørstokken, må vi tage en kjap tidsrejse tilbage i historien. Katter, vore kære, sofagrisende romkammerater, stammer oprindeligt fra de vilde, ensomme jegerne på den afrikanske savannen og i ørkenen. De var solitære skabninger, noget som betyder, at de levede alene, jagtede alene, og absolut ikke havde nogen forventninger om, at nogen skulle komme hjem med middag til dem. De er hardkodet fra naturens side til at være hyperkredsende på territoriet sit og ekstremt opmærksomme på rutiner for at overleve. Så, hvordan i al verden gik de fra at være uafhængige ørkenkrigere til at blive små stolkere, som sitter ved indgangsdøren din og venter på, at du skal åbne en boks med vådfor? Vel, i løbet af tusindvis af år med domesticering, eller lad os være ærlige, de trænte os til at blive deres tjenere, har de tilpasset sine vilde instinkter til et liv i luksus. De har lært se, at du, det store, hårløse ved senet, som ikke kan fange en mus om livet dit afhang af det, faktisk er en udmærket ressource. Katten har ikke mistet sine instinkter, den har bare omprogrammeret dem til at gjelte dig og den lejligheden, du betaler leje for. Så, den velkomsten, du får ved døren, den er en fascinerende kompleks cocktail af ældgammel overlevelsesmekanisme, territorial kontrol, og ja, kanskje bitte lidt ægte kærlighed. Lad os bryde ned nøjagtigt, hvad de prøver at fortælle dig, bit for bit. Er det virkelig kærlighed, eller er det bare en skrigende mage, som prater? Lad os starte med den mest åbenbare, og kanskje den mest knusende teorien for egoet vort. Vældig ofte, når pus møder dig ved døren med store, bedende øjne og et miau, som kan smelte isbræer, prøver den ret og slet at sige, tjenestefolket mit er tilbage, og skålen min har været tom i hele 12 minutter. Katter har en utrolig intern klokke, og hvis din ankomst tilfældigvis sammenfalder med middagstiden deres, kan du vædde pelsen din på, at velkomsten er kulinarisk motiveret. Vi har vel alle oplevet den paniske spurten fra ytterdøren og direkte til køkkenet, hvor katten snur se og ser anklagende på matskålen sin. Og det værste af alt er den ekstreme dramatikken, de lægger i det. De kan have tørfor stående fremme, men de ser på det, som om du har serveret dem savmuk. Hvor er gourmetmåltidet, mit menneske? Jeg holder på at besvime her. Så ja, den første og mest brutale sandheden er, at du ofte fungerer som en glorificeret menneskelig boksåbner. Men ikke bliv for deprimeret af den grund. Det, at de stoler på, at netop du skal fikse dette for dem, er jo på en rar, skruet måde en tillidserklæring. De ved, at du leverer varerne. Du er trods alt den bedste kokken i huset, i hvert fald i deres øjne, så længe du husker, hvilken smag af laks de foretrækker denne ugen.
Men lad os gå lidt dybere ind i psyken deres. Hvad om velkomsten ikke handler om mat i det hele taget? Hvad om det er en territorial inspektion? Katter er utrolig optaget af lugt. Hele deres verden er bygget op af usynlige duftspor. Når du har været ude i den store, skumle verdenen, har du samlet op en hel symfoni af fremmede lugter. Du har kanskje kørt bus, klemt en ven, eller end værre. Du har kanskje klappet en fremmed hund. Når katten din venter ved døren, og umiddelbart begynder at snuse intenst på skoene, væsken og bukseben af dine, holder den egentlig et lille afhør. Hvor har du været? Hvem har du været sammen med? Hvorfor lugter du som den gyldne retrieveren til naboen? De tjekker dig for smuglergods og ulovlige interaktioner. Du er deres territorium, og når du forlader huset, mister du den kendte hjemmelugten. Katten din må derfor dobbelttjekke, at det faktisk er dig, og ikke en bedrager i din krop. Dette er kattens version af en toldkontrol. Hvis de godkender lugtene dine, slipper du ind. Hvis du lugter mistænkelig myge af en anden kat, vel, der kan du forvente dig det kalde skuldre og et fornærmet blik resten af kvælden. Så næste gang pus snuser intenst på skoene dine, husk at du bogstaveligt talt bliver scannet i tolden. Og når toldkontrollen er overstået, og du er godkendt, hvad er næste skridt? Jo, der kommer gerne den intense strykingen og gnukkingen. Katten slynger se rundt læggene dine, dytter hovedet sit hart mod skinnebeiner dine, og kanskje du til og med får et lille støt med panden. Dette er ikke bare en koselig klem. Kære kattevenner, der bliver nu officielt tagget. Katter har små duftkjertler på kindene, panden, læbene og ved haleroten. Når de gnier disse delene af kroppen sin mod dæk, markerer de det med sine personlige feromoner. De siger i bund og grund: dette mennesket tilhører mig. Han er min ejendom. Jeg ejer denne personen. Siden du har været ude og mistet den dejlige katteduften din, må pus umiddelbart remarkere dig slik, at ingen andre katter utendørs eller i opgangen skal tro, at du er ledig på markedet. Du er et vandrende, pustende klorestativ, som de har sat navnelappen sin på. Det er en possessiv handling pakket ind i noget, som ser ud som ekstrem kærlighed. Så når du føler, at katten prøver at spænde ben på dig i gangen ved at gå i ottetal mellem beina dine, handler det ikke om, at den vil du skal brække nakken. Den vil bare forsikre se om, at hele nabolaget ved, hvem som er chefen din. Nå, for at ikke bare male katter som kyniske, ejesyge monstre, som kun tænker på mat og territorium, vi må også snakke om ægte kærlighed. Ja, du hørte rigtigt. Til trods for myten om, at katter er kalde og uafhængige sociopater, viser moderne forskning og dyrepsykologi, at katter faktisk knytter utrolig stærke bånd til sine mennesker. Mange af dem oplever faktisk separationsangst, når vi er borte. Hvis katten din møder dig ved døren med en afslappet kropsholdning, en hale, som står ret op, ofte med en liten knæk på toppen som et spørgsmålstegn, og den ser dig ret i øjnene med et mygt blik, så siger den faktisk: jeg har savnet dig. Det var kedeligt her uden dig. Dette er specielt sandt, hvis katten din ikke har andre dyrevenner hjemme. Du er hele deres sociale netværk. Du er underholdningen deres, trygheden deres og bestegvennen deres. Tænk på det. De har kanskje sovet i 7 timer i stræk på den varme vaskemaskinen, og når du endelig kommer hjem, er det ukens højdepunkt. Det er på tide at fejre. Så ja, det er helt lov at smelte lidt, når pus kommer løbende. Den lille ulddotten elsker dig faktisk, selv om den aldrig vil indrømme det, hvis de andre kattene i gata hører på. Har du nogen gang lagt mærke til, at katter er som små pelsklædede bureaukrater med en tvangslidelse for rutiner? Katter elsker forudsigbarhed. De trives bedst, når verden er ordnet, og alt sker til nøjagtig samme tid hver dag. Solen står op, fuglene kvitrer, du står op, du mater dem, du drager på job, de sover, du kommer hjem. Dette er en hellig cirkel for katten din.
Når du låser op døren kl. 16:30, bekræfter du for katten, at universet fungerer, som det skal. Du er det levende beviset på, at systemet ikke har kollapset. Hvis du derimod kommer hjem kl. 20:00 i stedet, kan du blive mødt af en kat, som enten virker forvirret, stresset eller genuint fornærmet. Hvor var du kl. 16:30, menneske? Skemaet er ødelagt. Verden går under. Deres velkomst ved døren er ofte en måde at resynkronisere med dig på. Okay, du er tilbage. Der kan vi fortsætte med kveldsrutinen. Kos, mat, det retter stiger på en tom væg i en time. Så din ankomst er ikke bare en følelsesmæssig begivenhed. Det er den vigtigste tidtageren i kattens daglige kalender. Du er tandhjulet, som holder kattemaskineriet i gang. Lad os snakke om de specielle lydene. Katten din hilser sjældent på dig med stilhed. De fleste har en speciel lyd reserveret udelukkende for din ankomst. Kanskje det er et kort, lyst pip, en dyb rumlende miauing, eller min personlige favorit, den rullende brr-miau-lyden, ofte kaldt trilling. Vidste du, at voksne katter næsten aldrig miauer til at være andre? I naturen bruger de kropssprog og duft for at kommunicere med andre katter. Miauing er en adfærd, de udvikler fra de er kattunger for at få morens opmærksomhed, og som de har beholdt udelukkende for at kommunicere med os mennesker. Vi er i bund og grund gigantiske, klumsede kattemødre for dem. Når katten din triller eller miauer ved døren, har den bogstaveligt talt udviklet et eget sprog bare for dig. Den lyden er en tilpasset, unik hilsen, som betyder alt fra hej, stor kat, til gudskelov, toilettet trænger og tømmes. Hvis du lytter nøje, vil du kanskje mærke, at velkommen hjem, miauet, er helt anderledes end giv mig mat miauet eller slip mig ud miauet. De snakker til dig, og de forventer selvsagt, at du forstår hvert eneste ord. Så det mindste du kan gøre er at svare dem pænt tilbage, når du tager af dig jakken. Et andet fascinerende fænomen ved døren er den klassiske kattestræk-rutinen. Du kommer ind, katten ser dig, og i stedet for at løbe bort umiddelbart, planter den for lappene i gulvet, skytter ryg, gæsper bredt og strækker sig sagte, næsten som en yogamester, som udfører hunden, som ser ned. Selv om vi selvsagt må kalde det katten, som ser ned. Hvorfor i al verden gør den dette akkurat, når du kommer ind? Vel, tænk på, hvad katten sandsynligvis gjorde, ret før du satte nøglen i døren. Den sov. Sandsynligvis dybt og tungt i sengen din, eller i en pappeske den fandt. Og strække se af kattens måde og riste af se søvnen og gøre sig klar til action. Men det er også et tegn på tryghed. Og strække se gør katten sårbar i nogle sekunder. Ved at gøre dette foran dig, signaliserer katten. Jeg er helt afslappet i dit nærvær. Jeg ved, at du ikke er en trussel, så jeg kan tage mig god tid til at vågne. Det er en utrolig subtil, men vakker måde at sige, at de stoler på dig på. Plus, de må jo varme op musklerne for de uundgåelige, natlige raptusne, også kendt som natlige tykkedyks, som skal foregå i stuer om et par timer. Og så har vi velkomsten, som kan virke lidt upassende for os mennesker, men som er den ultimate komplimenten i katteverdenen. Hejs rumpa. Kanskje katten din løber mod dig, stopper, snur se rundt og løfter halen ret til værs, mens den stikker bakken op i ansigtshøjde på dig. Det ser komisk ud, og det er let at tænke, nej tak, pus, men ikke afvis dette kærlighedsbeviset. I kattens sociale hierarki er det at præsentere bakken sin til nogen et tegn på absolut tillid og venskab. Da de var små kattunger, plejede kattemoren at vaske dem der bak for at stimulere fordøjelsen. Ja, naturen er lidt ækel nogle gange. Ved at vende ryggen til dig og løfte halen, inviterer katten dig ind i sin inderste, tryggeste cirkel. Den viser dig, at den stoler på dig blindt. For hvem vender vel ryggen til en fine? Det betyder også hej, tjek duften min. Jeg er fremdeles din bedste ven. Du trænger absolut ikke at snuse på den. Vær så snil, lad være. Men en liten klap på ryggen ret foran haleruten er den korrekte måde at sige tak for tilliden kompis tilbage på.
En anden bedårende hilsemetode er gulvrulleren. Du kommer ind, og vips, så kaster katten se på gulvet foran dig og ruller over på ryggen og blotter den mygge, fristende magen sin. Det ser så indbydende ud. Det er som om de siger, stryk mig på magen, menneske. Men vær forsigtig, katteejere. Vi ved, at dette ofte er en lodden bjørnefælde. 3 stryk på magen, og pludselig har hindene dine 3 klormærker og et bitemærke. Men hvorfor ruller de se derover på ryggen, når du kommer hjem? Nok en gang handler det om sårbarhed og tillid. Magen er kattens mest forsvarsløse område. Alle de vitale organerne ligger der. Ved blotte magen for dig, ide du kommer ind døren, siger de egentlig. Jeg er så glad for, at du er hjemme, og jeg føler mig så tryg sammen med dig, at jeg lakker mig i den mest sårbare position mulig. Ofte vil de bare have opmærksomheden din, kanskje at du skal lege lidt med dem med en lege, frem for at du faktisk skal knække dem på magen. Det er en hilsen fyldt af glæde og en anerkendelse af, at din ankomst betyder, at det er trygt at slappe fuldstændig af. Har du en af de kattene, som møder dig ved døren, bare for umiddelbart snuse og forvente, at du skal følge efter dem. Lad os kalde dem husets turistguide. Du tager et skridt ind, og katten løber 2 meter foran dig. Stopper du, stopper katten og ser irriteret tilbage over skulderen. Kom igen da, trækking. Denne adfærden er utrolig vanlig og vældig morsom. Men hvor prøver de at lede dig? Svaret varierer. Ofte leder de dig ret til køkkenet, for at pikke meget sigende på matskålen. Vi er tilbage til maten, ja. Andre gange leder de dig til soverummet dit, kanskje fordi de vil, at du skal lægge dig ned, så de kan sove op på dig. Nogle gange leder de dig til og med til kattedoen, for at vise, at de har været flinke, eller for at klage på, at rengøringspersonalet, dig, har sluntret una. Når katten din optræder som turistguide, viser den dig sine prioriteringer. De har ventet på dig, og nå som du endelig er her, har de en streng agenda for, hvad dere 2 skal gøre sammen. Det er bare at hænge med, for du har åbenbart ikke noget, du skulle have sagt i denne relation uanset. En noget særere, men utrolig charmerende velkomst er, når Pus har forberedt en gave til dig. Du åbner døren, og der står katten med en halvt tykt læggestofmus, en stjålet sok fra skittentøjkurven, eller, hvis du har en utekat, en skabning, som nylig har forladt denne verden. Selv om den døde musa på dørmatta kanskje ikke er det, du havde lyst på efter en lang arbejdsdag, er dette faktisk et gigantisk kompliment. I kattens hoved er de mesterjegere, og du er en elendig, klønede gigant, som åbenbart ikke klarer at fange din egen middag. Stakkars hårløse skabning, tænker katten. Han klarer ikke engang at fange et insekt. Jeg må mate ham, ellers sulter han ihjel. Ved at bringe dig byttet sit, når du kommer hjem, inkluderer katten dig i sin intime familiegruppe. De deler ressourcerne sine med dig, på samme måde som en kattemor deler med katteungene sine. Så i stedet for at skrige i panik over den døde fuglen eller den siklede lægemuser, prøv at huske, at dette er kattens version af at bage en velkomstkage til dig. Det er omtanken, som tæller, selvom udførelsen er lidt morbid. Så har vi klorestativ show-offen. Kender du ikke denne? Du kommer ind døren, du siger hej pus, og i stedet for at komme ret bort til dig, spurter katten af gårde til det dyreste, største klorestativet sit, eller den dyre sofaen din, lad os være ærlige, og begynder at klore som en gal, mens den ser intenst på dig. Det ser næsten ud, som om de har fået panik, men det er det ikke. Dette er ren og skær show-off. Kloring er en naturlig måde for katter at strække ryggraden og skærpe kløerne på, men det frigør også masse opdæmmet energi. Når du kommer hjem, bliver katten opspildt. Den glæder se. Al den emotionelle energien må ud et sted, og det at angribe klorestativet er en tryg ventil. Samtidig markerer de territoriet sit visuelt,
og med duft foran øjnene dine. De siger, se på mig, se hvor stærk jeg er, se på disse farlige klørne. Jeg har forsvaret borgen hvor mod usynlige fiender, mens du var borte. End det er et lille stykke teater, designet for at imponere dig, så husk at give dem lidt ros. Og så stor og stærk Pus er. Det er akkurat det, de vil høre. Apropos opdæmmet energi. Lad os snakke om de frygtede, men hysterisk morsomme zoomies. For nogle katter er lyden af nøkkelen din i døren startskuddet for et indendørs Formel 1-løb. Døren går op, og katten din forvandles fra en slumrende pelsbal til et lynnet slag, som sprætter fra sofaen til gardinerne, spinder på parketten og forsvinder ind på badet. Hvorfor får de pludselig disse raptusene akkurat, når du tråkker over dørstokken? Katter sover myge op til 16 timer i døgnet. Mens du har været borte, har de lagret op enormt myge energi. De har kædet se, ventet og hvilt. Når deres favoritmenneske og kilde til underholdning, du, endelig ankommer, bliver stimuleringen ret og slet for myge at håndtere for det lille kattesystemet. Adrenalinet pumper. Det er kattens version af at hoppe op og ned af glæde, bare udført med klør og dårlig svingradius på glatte gulv. Det bedste du kan gøre, når velkomstzoomies starter, er at bare træ til side. Kanskje dra frem en laserpikker eller en fiskestang ligge, og lad dem brænde af det værste krudtet, før du forventer nogen kos. Det er også værd at mærke se, at måden katten din hilser på dig, kan afhænge stærkt af hvilken race den er, eller hvilken personlighed den har. Har du en siameser, orientalsk korthår eller en bengal? Der ved du alt om den støjende velkomsten. Disse racerne er kendt for at være ekstremt vokale og klængete. De vil møde dig ved døren, klatre op over bejene dine og holde en 20-minutters monolog om alt, som har sket, siden du drog. Postmanden var her, jeg så en fugl, skålen min er halvtom. På den andre side, hvis du har en perser eller en British Shorthair, kan velkomsten være betydeligt mere subtil. Du kan komme hjem til en kat, som ligger i favoritstolen sin, åbner det ene øjet, giver dig et sagte blik, som siger, åh, det er dig. Fint, ikke forstyr pelsen min, og lukker øjet igen. Og du ved hvad? Det er også en kærlig hilsen på deres eget sprog. Man må bare lære se og sætte pris på nuancerne. En haletip, som rykker forsigtigt til, når du råber navnet deres, kan være like meningsfuldt fra en introvert kat, som et fuldt overfald fra en ekstrovert kat. De er alle individer med sine egne små sociale regler. Alder spiller også en massiv rolle i velkomstritualet. Husker du, da katten din var en liten, klønede katunge? Da du kom hjem, var det som om en lodden granat gik af. De løb mod dig med halen ret op som en antenne, snublede over sine egne ben og prøvede at klatre op buksebenet dit, som om du var et træ. Katunger er grænseløse i sin glæde og nysgerrighed, og for dem er du bogstaveligt talt hele universet. Men som årene går, ændrer dette se. Hvis du har en ældre seniorkat, kan dørvagten have pensioner se. En ældre kat med lidt stive led vil kanskje ikke længere sprinte til gangen for at møde dig. I stedet kanskje den bare løfter hovedet fra sofaputten, giver dig et langt, sagte blunk og venter på, at du skal komme bort til den for at betale din respekt. Det langsomme blunket er forresten kattens måde at give dig et kys på afstand. Det betyder, jeg føler mig tryg med dig. Så ikke bliv lei dig, hvis Pus ikke løber mod døren længere, når den bliver ældre. Kærligheden er der fortsat. De har bare lært se, at de kan delegere gåingen til mennesket i huset. Men hvad sker, hvis katten din pludselig, ud af det blå, slutter at møde dig ved døren? Dette kan faktisk være et vældig vigtigt signal, du må tage på alvor. Hvis dørvagten din altid plejer at være der, og du pludselig kommer hjem til et tomt hus, hvor Pus ligger gemt under sengen eller i et skab og nægter at komme ud, kan det betyde, at noget er galt. Katter er mestre i at skjule smerte og sygdom. Deres instinkt i naturen er at hjemmese, hvis de er svage,
slik at de ikke bliver byttedyr for større rovdyr. En brå ændring i adfærd, som ådroppe det elskede velkomstritualet, kan være det første tegnet på, at de føler sig uvel eller har vondt. På den andre side, det kan også bare betyde, at det har været en vældig skummel lyd udenfor, som tordenvejr eller en brukkete lastebil, og de har gått i dækning. Eller. Og dette er kanskje det mest irriterende scenariet. De har fundet en pappeske med bobleplast, som er så behagelig, at selv ikke lyden af yndlingsmennesket deres er værd at forlade den for. Men tommelfingerreglen er, kend din kats normaladfærd, og reager, hvis den bryder mønstret uden åbenbar grund. Så, når som vi forstår hvorfor de gør det, hvordan bør du reagere, når du bliver mødt ved døren? Det findes faktisk en rigtig og en fejl måde at hilse på en kat på, i henhold til katteetikette. Den klassiske menneskefejlen er at bøje sig ned, plukke katten ret op i luften og klemme den, mens vi råber med babystemme. Mange katter hater dette. De føler sig fanget og overrumplet. Den rigtige, høflige måden i katteverdenen er at lade dem tage initiativet. Bøj dig gerne ned på deres niveau. Stræk ud en finger, lidt som en katnæse, og lad katten komme frem og snuse på toppen af fingeren din. Dette imiterer måden katter hilser på hverandre, snute mod snute. Når de har snust, og hvis de gnir kindet sit mod fingeren din, har du fået klar signal. Der kan du give dem nogen gode stryk bak ørerne eller under haken. Husk, at de bare ville tjekke lugten din og bekræfte identiteten din først. Og respektere denne lille høflige hilseproceduren vil gøre båndet mellem dig og katten din endnu stærkere, fordi du viser, at du forstår deres grænser og sprog. Vi kan heller ikke stikke under en stol, at katter er mesterlige psykologiske manipulatorer. De ved nøjagtigt, hvilke knapper de skal trykke på, for at få os til at føle os skyldige. Du kender følelsen. Du har været borte hele helgen på en tur. Naboen har rigtig nok matet katten og lekt med den, men når du kommer hjem, får du en opvisning i drama, værdig en Oscar-nomination. Katten slænger sig på gulvet og uler dybt, som om den har overlevet en krig. Den giver dig blik, som formelig skriger, du forlod mig for at dø. Hvad gør vi da? Vi får dårlig samvittighed. Og hvad gør vi, når vi har dårlig samvittighed? Vi finder frem de dyreste favoritgodbitene, pøser på med opmærksomhed og lader dem kanskje ligge på det dyre uldtæppet, de egentlig ikke får lov til at være på. Gratulerer, du har netop blitt Pavlovs hund. Katten har indset, at en dramatisk velkomst kombineret med lidt skyldfølelse resulterer i umiddelbar belønning. De træner os op med militær præcision. Det er bare at indse nederlaget. I dette forholdet er det katten, som er chefen, og du er bare den godtroende ansatte. Det, at katter hilser på os, er egentlig et vakkert bevis på, hvor mye de har tilpasset sig livet sammen med mennesker. Tænk på det. Vi er to helt forskellige arter. Vi forstår ikke 100%, hvad de mjauer om, og de forstår absolut ikke, hvorfor vi stirrer ind i lysende firkanter, telefonerne vore, hele dagen, i stedet for at jage mus. Likevel har vi fundet et fælles sprog. Velkomstritualet ved døren er broen mellem vore to verdener. Det er det tidspunktet på dagen, hvor vi siger, jeg er tilbage til flokken, og katten svarer, velkommen tilbage til territoriet, jeg har savnet dig, og jeg er sulten. Det er et kompromis mellem kattens vilde instinkter og menneskets behov for nærhed og kos. Hver gang katten din kommer travende ud i gangen for at møde dig, gentager den en ældgammel pagt, som siger, at vi er tryggere og lykkeligere sammen. Så selvom de røjter ned den svarte jakken din med en gang du kommer ind, eller spænder ben på dig, så du mister matvarerne, er det prisen, vi gladeligt betaler for at have disse fantastiske, rare skabningene i livene vore. Til syvende og sidst, uanset om katten din møder dig ved døren for at indspise lugtende dine, for at kræve middag, for at vise dig bækken sin i absolut tillid, eller bare fordi den oprigtigt har savnet det varme fanget dit, så betyder det én ting. Du betyder noget i kattens verden.
Huset dit er ikke bare et sted med tak over hovedet for dem. Det er territoriet deres, og du er den vigtigste komponenten i det miljøet. Deres tilstedeværelse ved døren er en daglig bekræftelse på, at du er valgt. Af en skabning, som er kendt for at være kredsen, selvstændig og mystisk, har du blivet valgt ud som en værdig samboer. Så næste gang du kommer hjem slitten og vådt efter en lang dag, og du hører det lille mjauet, og ser de forventningsfulde øjnene lyse op i mørket, tag dig tid til at sætte pris på det. Bøj dig ned, lad dem snuse på fingeren din, giv dem en liten klap bak ørerne, og kanskje en ekstra god bit. At blive ønsket velkommen af en kat er et privilegium, man skal tage på alvor. Du er ikke bare en ejer, du er en æreskat i deres øjne. Så der har vi det, folkens. Nå ved der akkurat hvad, som foregår oppe i det lille, komplekse, lodende hoved, når Pus står og venter på der i gangen. Det er en fantastisk blanding af kærlighed, ejesyge, forventninger om mat og en grundig sikkerhedstjek. Selv om de nogle gange driver os til vanvid med de natlige raptussende sine, kravet om mat midt på natten og evnen til at ignorere alle dyr leker til fordel for en gammel skoeske, så elsker vi dem jo højere end noget andet. Det at komme hjem til en spindende pus er ret og slet den bedste medicinen mod en dårlig dag. Hvis du lærte noget nyt, eller i det mindste trak på smilebåndet af denne videoen, håber jeg du vil knuse den liker-knappen, abonnere på kanalen for flere kattemysterier, og selvfølgelig dele videoen med en anden katteelsker, som trænger at vide, hvorfor de bliver tjekket for lugt hver dag efter job. Og før du går, har katten din en helt speciel rutine eller en rar lyd, den kun lager, når du kommer hjem? Del historierne deres i kommentarfeltet nedenfor. Jeg elsker at læse dem. Vi ses i næste video. Giv Pus en klap fra mig.